Okay, det var, at universet kollapsede, og menneskeheden havde opbrugt alle de ressourcer af naturen, som de kunne have brugt. Og ergo endte de i døden. Hvorfor døde de? Fordi de havde opbrugt ressourcer, de havde ikke forsket nok i, hvordan de kunne overleve ude i rummet. Fordi de havde ikke troet på, at det ville ende at deres tid kunne ende. Fordi de troede, de havde så meget magt, at de kunne forhindre skæbnen, men det kunne de ikke. Hvad betyder det for samfundsudviklingen? Det betød for samfundsudviklingen, der betød det, at samfundsudviklingen endte. At der ikke var mere samfundsudvikling. Så alting forsvandt bare? Ja. Det er verdens ende, vi ser her? Ja.